Hej, det er mig, Axel. Og i dag skal jeg spille Sniper Elite 3. Det kommer til at være en ny serie. New game. Hvad? Okay. Marksman, Cadet, Marksman. Vi tager bare Marksman. Gider vi ikke til at se. Det gider vi heller ikke til at se. Springer lige den her over. Sådan der. Så starter vi. Oh my god! Det er fucking englænder! Kan jeg se? Leger han med sin sniper? Har mor ikke lært, man ikke må lege med sniper? Det lærte min mor mig i hvert fald. Boom. Eller de lærer min mor mig. Oh yeah. A soak scope. Ja. Okay, det er a soak scope. Har de brug for en sniper? Ja, okay. Jeg er klar. Jeg er altid klar, hvis det går med sniper. Så er jeg bitch. Fuck, jeg snakker dårligt lige der. Ja. Så tager vi ham. Jo. Hvis der er nogen, der ikke kan tåle blod, så må de ikke se det her. Ligem hånden, ligem. Hans kranjeflækket. What the fuck? Ja. Boom. Hvordan flækker vi ham? Ligem. Så i hans ben, hvordan det var. What the fuck? Get down, everybody. Okay. Fuck. Altså, jeg spillede det her spil en gang før, hvor jeg lige skulle teste, hvordan det var. Og om jeg skal ramme et specielt sted. Ja, det har jeg bare lyst til. Og helt. Vi skal sigte over. Vi skal sigte over hans hoved. Så rammer vi ham. Ja, vi skal sigte over på grund af så realistisk jeg Sniper Elite. Og vi rammer ham i hovedet selvfølgelig jo. Lige meget. Og igennem ryg. Kroppens vigtigste knogle. Oh my god. Voldeligt. Den skal ramme et meget specielt sted. Som jeg synes, man skal være pro-tier. Hold. Sådan, okay. Så stiller vi os her. Vi er klar. Jeg ved, hvad jeg ikke forstår i det her spil. Den ikke bare tager sin den her ud en af dem. Sådan. Okay. Så er det til at snakke den. Over. For helvede. Fuck, det er svært der.
I siger, at jeg er bedre til dig end snakker i. Ja, så lav en video med det. Og I siger, at totalt stjæler Kikis ord. Jamen så fuck det. Ja, jeg siger godt nok ikke, men... For helvede! For helvede! Sådan der. Fandme. Okay. Bum. Der er der nogle tyskere. For helvede. Sådan. Granat. Fanden. No, I know it. Sådan der, så er det tilbage. Der skal lige nogle tekniske problemer. Sådan der. Det er hvad der sker, det er hvad der sker. Jeg har set Matador, så ligner han en. Hans ansigt bare. Jeg synes bare, jeg genkender det ansigt. Og Matador. Hvis I ikke kender Matador. En meget god dansk serie, jeg vil anbefale, at I ser den. Og jeg skal lige huske på, at den her video ikke må blive mere end 10 minutter. Okay, nu har vi 2 minutter tilbage. Der er så den her. En video må ikke være mere end 10 sekunder. 10 minutter. Så den her allerede overskrevet meget. Hvad fanden? Jeg kan ikke se, hvor jeg skal hen. Den er. Nej, den er. Nu tager vi den her. Level 3. Som sagt, vi har jo spillet det spil lidt for. Hvad fanden, hvad er det, jeg laver?